Man skal lige vende sig til det, at der meget ofte er en 3-4 stykker på en knallert, herunder små børn uden styrthjelm. Og de starter også tidligt. Hende her er 11 år og ved at øve sig på farens knallert. Så hold øjne og ørerne åbne, hvis I kører selv. Første stop er det 400 år gamle Tamanna Yun-tempel, der er et af øens smukkeste templer. Og selvfølgelig igen en ceremoni. Så op i højlandet til de fantastiske rismarker. Og her er en helt sandfærdig historie. Når risen er høstet, kommer ænderne til fadet. De spiser de riskorn, der faldt af, samtidig med, at de gøder jorden. Og på marken har bondemanden placeret sit eget flag, det kender ænderne, og så forlader de ikke marken, før bondemanden hiver flaget ned, og de følger ham til en ny mark. Alun Danuberatan er tilegnet søens gudinde og et yndet udflugtsmål for balinesere.